sige dig. Du kan bare sige til dine forældre, det finder jeg mig ikke i. Jeg er nær for et gasapparat i hovedet. Jeg har sagt det til dem. De er åndssvage, når hele gaden skal rives ned alligevel. Ja, det ser de også hen hos barberen. Der skal være parkeringshuse over det hele. Hele gaden skal rives ned. Rives ned? Ja, der er ikke betalt for sidste kvartal. Nej, det er noget, min mand ordner. Det må tale med ham om. Er han hjemme? Nej. Nej, fordi han er ude at rejse på forretningsrejse til udlandet, og han nok bare glemt det. Så har jeg bedt dem fraflytte lejligheden til den første. Flytte? Ja, det er lovlig opsigelsesgrund. Hvad er det, du laver? Det kan du lige at vide. Gå selv op og se. Jamen, hvad er det? Køleskab, elkomfur, vandvarme og andre forskellige småting til fruens nye køkken. Har du købt? Jamen, vi skulle jo planlægge. Der er sgu ikke så meget at snakke om. Du skal have, hvad du vil have. Kom, Maja. Hav, Carla. Ja, det er det værste, jeg vil have med til. Det er ikke til at bære. Klokken er jo et barn. Vi skal også snakke på regning, ikke? Tak, Morten. Gud, jeg lejligheden. Det er også sandt. Vi tager hen på mit kontor. Nej, nej, det kan de da ikke. På den tid af natten. Der har jeg mine papirer. Ja, men det er da alt for galt. De kan ikke arbejde nu. Det er så vant til. Værsgo. Nej, det er det, jeg altid siger. Store forretningsmænd, de arbejder altid. At de kan holde til det. Hvis det er med den på, så skrider jeg. Så godt. End jeg sprudt en tæra. Det var en trist affære. Svin! Voldsforbryder! Det gør søren ondt. Jeg slår ham rigtig ihjel. Frygteligt. Frygteligt. Hvor skal du grave ham ned?